Verden har ligget stille i over et år. Men selvom vores liv er forandret, er det nu heldigvis blevet tid til for 22. gang at sende 22 spændte danskere afsted mod deres livs eventyr. Blandt flere tusinde ansøgere er de specielt udvalgt til at prøve kræfter med nyt og uprøvet land her i den Dominikanske Republik midt i det Karibiske Hav. Jeg er med i Robinson-ekspeditionen for simpelthen at vise, hvor hårdhudet jeg kan være, og for at spise de her dyster, og simpelthen sætte de andre på plads. De kommer til at kæmpe med og mod naturen, sig selv og hinanden. Sulten vil tære på deres kræfter, sind og overskud, og savnet til dem derhjemme vil gøre livet i den barske natur ekstra hårdt. Jeg har været alenemor i 17 år, og det er jeg selvfølgelig helt vildt glad for. Men jeg trænger til at gøre noget for mig selv. Jeg kommer ikke for at skabe venner, jeg kommer ikke for at skabe noget socialt samvær eller noget, som jeg kommer for at vinde. Jeg skal have trofæet med hjem. De har alle et mål, nemlig at blive den deltager, der overlever alle de andre og står alene tilbage med trofæet i hånden og 500.000 kroner på lommen. Jeg tror, jeg vinder Robinson-ekspeditionen, fordi jeg er sindssygt god til mennesker, men samtidig der er jeg både mentalt og fysisk stærk. Jeg ved, alle de siger, at de har vindermentalitet, og de har dit og dat. Jeg trives, når det går ondt. Jeg trives, når de andre giver op. Der begynder jeg først. Velkommen til Robinson-ekspeditionen 2021. Jeg er ved at blive sindssyg. Drenge, jeg kan slet ikke holde ud. Jeg er nærmest ved at brække mig nu. Jeg kan godt forestille mig, at han havde haft lyst til at tabe. Det har han selv indrømmet. Uanset hvad fanden der måtte ligge for enden af regnbuen, så taber man ikke med vilje. Lad nu være med at sidde og blive ved med at lyve. Okay. What? Mentalt kan jeg godt se, hvad hun mener, at hun har mere ro, men det giver ikke noget til konkurrencen, og det har jo tydeligvis vist sig, at jeg passer bedre ind i gruppen, end du gør. Tro mig. Det bliver kun hårdt. Prøv på det! Fokuser! Hvem kan bide smerten i sig, når det gør mest ondt? Sæt i gang! Sig mig, hvad fanden venter I på? Nu har I chancen for at vise, hvad I kan. Kom nu! Jeg skammer mig over at være jeres ekspeditionsleder. Der skal trækkes en alvorlig streg i sand.
har det så fedt. Jeg har været spændt på det her i, jeg ved ikke hvor lang tid. Og adrenalin, den pumper i kroppen for sindssygt. Så jeg glæder mig til at komme i gang. Hej med jer, venner. Hej. Og velkommen til den Dominikanske Republik. Tak. Er det ikke fedt? Jo. I står på uprøvet land. Og jeg håber, I har nyt den sidste luksus overflod tilbage på jeres hotel. For det slutter nu. Fra nu af er det alvor. Om 44 dage står en af jer tilbage som årets Robinson. Han eller hun går fra med 500.000 kroner. Nu er det store spørgsmål. Hvordan når I dertil? Katrine, hvad bringer du? Jeg synes, jeg er stærk, og jeg er god til mennesker. Og så tror jeg helt sikkert også, at det handler om ikke at være alt for larmende til at starte med. Svensson, hvorfor kan du vinde det her? Jeg bringer en masse godt humør, noget fysik, og så har jeg en vindermentalitet ud over det sædvanlige. Frederik, en flot ung mand. Og hvorfor er du her? Jamen, der var en kammerat, der tilmeldte mig en brændert, så er jeg endt her. Jeg er egentlig blevet ret hooked på ideen, og få set et Robinson efterfølgende. Så du kommer forberedt? Ja, nu tror jeg er klar. Udmærket. Asma, du ser glad ud. Ja, men jeg er meget glad, og jeg har også en masse dårlige, billige jokes i lommen. Så det håber jeg, folk holder ud. Astrid, hvordan er det for dig at stå her? Jamen, det kilder alle de rigtige steder. Astrid, vi har lige mødt hinanden. Jesus. Ja, det er fedt. Det er det. Ninos, hvad siger du? Jeg er sgu ikke altid en holdspiller. Jeg er heller ikke altid den, der spiller taktisk. Jeg er den, der tænker på mig selv i sidste ende. For jeg kommer her for én ting. Det er at tage trofæet med hjem. Tine? Ja? Hvordan er det for dig at stå her nu? Det er helt sindssygt. Det er overvældende. Det er mega overvældende. Ja. Jeg skal lov for, at I ligner nogen, der er klar. Og lad os så få lavet nogle hold. Hør godt efter. Gennem årene har jeg forsøgt mig med alle mulige og umulige konstellationer, når jeg satte hold. Det tager jeg konsekvensen af i år. I sætter selv de 2 hold. Spændende. Okay. Hvem vil lave holdene? Peter, du markerer? Ja. Nå, og det gør du også, Rikke? Ja. Nå, Peter, hvorfor skal du have lov at lave hold? Jeg tror, jeg er god til at lave hold. Jeg kan også sagtens tage den med. Ja. Ida og... Nå, det er der mange, der gerne vil. Ja, vi skal bruge 2 vælgere. Hvem skal det være? Altså, hvad med den yngste? Ja, jeg synes, jeg er godt nok. Ja. Jeg prøver at være diplomatisk, så derfor der vælger jeg bare, hvad der først kommer frem i min hjerne, var jeg lige ved at sige, og det er den yngste og den ældste vælger. Så er det sgu lidt tilfældigt, hvem der bliver valgt, og det synes jeg er fint. Ja, den yngste står frem, og den ældste står frem. Hvad med du, Peter? Er det mig? Yes. Nej. Hvem er ældst? Yes. Peter. Adeline og Peter. Det eneste, vi ved med sikkerhed nu, det er, at I 2 I er modstandere. Adelina, hvordan har du det med det? Det har jeg faktisk fint nok med. Jeg plejer aldrig rigtig at få lov til at vælge noget, så det er lidt nyt for mig. Peter? Jamen, jeg mener, jeg er helt klart den bedste til at vælge her. Nej, jeg synes, det er en fed udfordring at få. Kom nærmere. Det er en kæmpe gave at blive valgt som holdkaptajn. Så har jeg jo muligheden for at vælge mit eget hold. Så skal vi egentlig bare have fundet ud af, hvordan I vælger. Hvordan vil I gøre det? Har du en idé? Ja, det får lov til at vælge først. Nå, det var godt. Min strategi for at vælge hold, den går rigtig meget på, at jeg skal vælge nogle forskellige typer mennesker. De skal alle sammen kunne bidrage med noget forskelligt. Adelina, hvad siger du? Jeg starter ud med at vælge Svensson. Det er dejligt, jeg er den første, der bliver valgt af alle. Det er da bare et skulderklap. Takker. Klasse. Adelina, hvorfor Svensson? Jeg vælger Svensson, fordi jeg synes, han virker som en good guy. Han smiler rigtig meget, og så ser han også lidt stærk ud. Det vil jeg jo gerne have. Hvad siger Peter, og hvorfor? Jeg vælger hold ud fra, at der skal være noget fysik, der skal være noget humør, og der skal være noget livserfaring. Jamen, jeg tager Ralf. Fordi? Fordi det er ham, jeg kan navnet på. Ej, Ralf, han ser ud, som om han er kanon stærk. Og det er lige netop sådan en, jeg har brug for på mit hold. Jeg bliver sindssygt stolt, at Peter han vælger mig som den første til Hold Syd. Det var sgu som at stå i skolegården og så blive valgt som den allerførste. Det var en fantastisk følelse. Jeg vælger Leila.
Jeg synes, hun ser rigtig stærk ud, og det ligner, at hun har sådan ro i øjnene og ser meget moden ud. Det kan jeg godt bruge. Værsgo. Peter. Ja. Jamen, jeg skal have Katrine herover. Og det skal jeg, fordi Katrine, hun ligner en, der kan både løbe og tage fedt, så lave mad kan du måske også. Så det er Lina. Jeg vælger Prince. Jeg tager Anders. Hvis de der stænger, de kan noget, så, ja, så kommer vi videre med langt. Jeg vælger Martin. Tak. Jeg har brug for en med det vildeste smil, så det bliver dig. Asma. Ved mig får de andre en rigtig glad og positiv holdkammerat, der prøver at få alle sammen. Asma, du skal holde gang i festen her. Så der er lidt til dig. Mange tak. Det der, det er en humørbombe, og det har jeg virkelig brug for, når det er, vi går lav på kulhydrater og proteiner. Så skal vi have ikke en fest, men vi skal have en, der bare ved at kigge på en, så smiler man. Jeg vælger Ida. Jamen, jeg er nødt til at have lidt mere power igen, så vi skal have dig en hvid t-shirt derude. Ja, tak. Johannes. Værsgo. Tak. Jeg vælger Ninus. Jeg har brug for noget ung energi. Oliver. Jeg vælger Rikke. Peter. Jamen, jeg er pjattet med den blå hat. Jesper. Jeg har det super godt med, at Peter han vælger mig over til det hold. Jeg tror, det er et hold, der har en rigtig god harmoni og en masse styrke, ikke mindst. Jeg vælger Christian. Jamen, jeg skal have noget rigtig mand. Jeg skal have noget langhåret gut. Så kom over til mig. Frederik. Frederik. Og der bliver ikke noget med at drikke på den her tur her. Jeg vælger Toppen. Dig. Ja. Lisa. Lisa. Gud Lisa. Ja, Lisa. Kom herover. Værsgo. Nu skal jeg jo vælge en kvinde jo, og det har jeg aldrig været sådan super god til. Det er satme. Jamen, jeg stoler på, at dig på forreste række kan et eller andet. Ja, om ikke andet så flet hår. Amanda Sasha. Værsgo. Peter, han anklager mig for lidt ikke at kunne andet end at flette hår, men det kan jeg selvfølgelig også, men jeg kan også så meget andet, men det kommer han jo til at blive overrasket over. Det indtryk, jeg får af Peter, er, at han måske har tendenser til at være en lille bit smule mandsjuvenistisk. Jeg synes, han siger nogle lidt nedladende ting, især til de kvinder, han vælger. Så er der kun 2 tilbage. Astrid, 2 tilbage. Hvordan er det at stå der? Det er tilbage i skolegården. Ja, det er det. Der er jeg ikke vant til at stå. Tine. Det er fint. Det er jeg sådan set lidt ligeglad med. Så det gør ikke noget. Det gør ikke så meget. I håndplukket af mig. Nu er spørgsmålet, hvor I havner. Jeg vil helst på Adelinas hold, og det vil jeg, fordi jeg synes, at Peter allerede er irriterende fra starten af. Peter er meget mandsjuvenistisk, og jeg kunne frygte, at han ikke kommer til at give plads til os piger. Adelina. Jeg vælger Tine. Jeg er selvfølgelig rigtig glad for, at jeg ikke bliver valgt som den sidste. Det giver da alligevel et eller andet håb for, at jeg også kan bruges til noget. Og det betyder, at Astrid, du ender sammen med Peter. Astrid er den sidste, der er tilbage. Kynisk så tænker jeg, jamen der er jo nogen, der skal stemmes hjem på et tidspunkt. Og Astrid vil højst sandsynligt blive en af de første. Velkommen. Min stolthed, den er såret. Jeg får følelsen af, at jeg bare vil kæmpe for at bevise, at jeg ikke hører til dernede. Okay, Adelina og Peter. Det er jeres valg. Lad os se, hvordan det går. Gå over og sige hej til jeres kammerater. Jeg har sat et vinderhold. Ingen tvivl om det. Godt valg. Jeg havde måske taget et par andre valg i forhold til nogle af de tøser, vi valgte. Uanset hvad, så er mænd bare stærkere end kvinder, og meget af det her i Robinson er fysik, så jeg kunne godt have tænkt mig lidt mere fysik. Og skal vi så finde ud af, hvem der er bedst? Sådan! Ja! Er I klar? Ja! Hør rigtigt godt efter. I starter ude på havet, på tømmerfloden. På mit signal springer I i havet. Nu skal I ind til stranden. Det kræver, at I undervejs forser de 4 forhindringer. Første forhindring skal I under. De 2 næste skal I over. Den 4. og sidste forhindring skal I under. Inde på stranden hænger der
11 ræbstykker og venter på jer. Dem skal I have fat i. I har hver især ansvaret for at få fat i et ræbstykke. Det gør I ved at kaste med krog. Ram lykken, så har I ræbstykket. Først når alle mand har fat i deres ræbstykke, kan I gå videre. Ræbstykkerne bruger I til at lave en trappe. Når det er lykkedes, skal alle mand op i tårnet. Nu står den på svævebane. En af gangen kaster jer ud og sørger for at komme forbi eller på markeringen. Hvis man rører jorden inden markeringen, så må man tilbage til tårnet, op i tårnet og svæve på ny. Når alle mand er samlet ved mål, så venter der 2 opgaver. I skal have gravet pyramiden fri, og samtidig skal I have lavet et reb med ræbstykkerne. Vinderen er det hold, der først får sit flag i vejret. Vinderen af jeres første styrkeprøve flytter ind på den klart bedste strand. Her venter der masser af byggematerialer. Ja, I vil kunne lave et himmelsk shelter. Taberholdet flytter også ind på en strand. Men det er slet ikke det samme. Der er lidt pinde. Det er det. Forskellen er enorm. Er I klar? Ja! Så gør det. Jeg er fucking klar. Vi skal bare ned og blække dem. 100%. Der er ikke noget der. Adrenalin på dem. Hjertet ved at hoppe ud af mig. Jeg er bare klar. Jeg drømte om at stå her. Nu står I der. Vis, hvad I kan. Hold Nord klar. Ja! Hold Syd klar. Ja! Sæt i gang. Alle 11 skal under den første forhindring. Nord har lagt sig i spidsen. Vi er foran, og det er fuldstændig fantastisk. Altså, jeg føler også, at vi viser det andet hold, at vi bare er fucking seje og stærke, og vi er bedre end dem og hurtigere end dem, så det er sindssygt godt. Ja, det er Linas hold Nord, der har lagt sig i spidsen. Skal Svensson og Martin og Adalina og den inderst i gang med at kaste med rebet. Få fat i lykken. Og derved får de fat i rebstykket. Det er klart, når man står med et helt nyt hold, så er man lige nødt til at finde ud af, hvor har vi hinanden. Jeg har ingen problemer med at holde Nord føre, bare det er os, der står i den sidste ende og har vundet. Tina og Prince kommer i land som de sidste for at holde Nord. Når jeg kommer op på stranden og ser de her kroge, så bliver jeg mega nervøs, fordi det er det, man har set andre førhen stå og bakse med i 100 år. Så kæmper I for jer selv. Få fat i lykken med krogen. Hvem kan holde hænderne i ro? Hovedet koldt. Spørgsmålet er, om det er en fordel at kaste hurtigt, eller om det er en fordel at tage sigte. Mange forskellige teknikker. Rikke klarer den som den første. Jesper er lige efter. Det, jeg rammer så hurtigt, det har jeg det for fedt over. Det lever jeg højt på længe. Får I fat i krogen, så har I klaret den, så tager I rebstykket. Det føles fedt at være foran med krone. Jeg kan hurtigt se, at en del af mine holdkammerater får trukket den her split ud, og det ser rigtig godt ud. Den er også så klar. Martin har klaret den. Umiddelbart fører hold Nord. 5 har klaret rebstykket. 3 hos hold Syd. Når man har fået krogen placeret på lykken, så har man klaret opgaven. Det handler om at få krogen på lykken. Så er det faktisk helt lige. 6 fra hvert hold kæmper. Det er faktisk lige præcis sådan, det skal være. Ida klarer den. Amanda Sasha har klaret den. Christian har gjort det. Der er 3 tilbage hos hold Nord. Der er 4 tilbage. Peter, som valgte sit eget hold, har klaret den. Det
Det er Astrid, Asma, Oliver, Johannes, Elisa, det er Leila, og det er Adelina. Den er klaret, Leila. Der er der kun 2 tilbage hos hold Nord, 4 hos hold Syd. Astrid har klaret den. Følelsen af at ramme krogen, det er tæt på at være ubeskriveligt. Også den der følelse af ikke at være den sidste. Så er det 2 mod 2. Det er Asma, det er Oliver, det er Lisa, og det er Adelina. Asma har klaret den. Så er der kun Oliver tilbage for hold Syd. De er bagud. Nu er de umiddelbart foran. Lisa og Adelina mod Oliver. Altså, det er selvfølgelig vigtigt, at mig og Lisa, vi ligesom træder i karakter her og får ramt før Oliver, fordi at vi skal fremad, og vi skal være hurtigere end dem. Oliver mod Adelina og Lisa. Lisa har ramt lykken op til flere gange nu. Oliver klar frisag. Det er sindssygt frustrerende, at jeg ikke får den her krog i. Altså, da jeg står der, så føler jeg egentlig bare, at jeg har lyst til at løbe ud i vandet og drukne et eller andet sted, fordi at jeg har lige sammensat det her hold, og det går så godt, og så er det mig, som bare er sindssygt dårlig til det. Det får jeg det utrolig skidt med. Og det sidder på vej op af trappen. Sidste mand husker at få rebstykkerne med. Adelina har klaret den, så er det kun Lisa, der står tilbage. Jeg kæmper sindssygt meget med at få den krog på. Det er sindssygt frustrerende. Den rammer en 5-8 gange og glider af igen. Lisa, klar opgaven? Ja, tak. Mega fed følelse at få den krog på. Og hold Nord har klar. Hold Nord har travlt. Ralf har klaret svævebanen. Pas på jer selv, venner. Doctor! We need help! Please! I stående, hvor jeg er. Asma kommer ned ad svævebanen og slipper den som aftalt. Og for mig ser det ud, som om hun snubler. Og så pludselig, så kan jeg se, at den er gal. Det er hårdt at høre hende skrige sådan, og hun har hårdt fat i begge mine hænder. Og jeg fokuserer på, at hun skal trække vejret dybt. Men jeg kan godt se, at hun er i smerte. I så det selv, venner. Asma kom til skade. Det så voldsomt ud. Vi håber, at det ikke var det. Hun er på vej på hospitalet. Og så ser vi, hvad der sker. Pas på jer selv. Vi fortsætter. Værsgo! Astrid klarer den. Martin er klar til at svæve som den første, når resten af holdet kommer op. Hold Syd tager føring, og jeg føler mig max presset nu. Altså, nu skal der virkelig til at ske noget, og vi har travlt. Men jeg prøver at holde hovedet koldt og gøre mit bedste. Det er Prince, der er på vej op med rebstykkerne. Oliver klarer den. Så er det Peter. Peter klarer den. Prince, der knokler. Johannes klarer den. Så er der kun 2 tilbage ud syd. Så er det Martin, der skal afsted som den første hos hold Nord. Han klarer den lynhurtigt. Vi fører over hold Nord. Nu er det bare vigtigt, at vi vinder. Ikke mindst for Asma. Leila klarer den. Så er der 2 opgaver for hold syd. Der skal graves. Og rebet skal laves ved hjælp af rebstykkerne. Hold Syd begynder at grave, og vi har utroligt travlt, for nu skal vi virkelig over den her svævebane, og det kan kun gå for langsomt. Pas på jer selv. Adelina klarer den. Pas på jer selv. Rikke tøver. Rikke klarer den ikke. Du må op igen. Når vi er oppe i svævebanen, så laver jeg en kæmpe bummer. Jeg skal tage fat i denne her pind, vi ligesom skal svæve på, og så siger gutterne bag mig, Rikke, den er helt vildt snoet. Skal du ikke lige sno den ud? Jeg når jo ikke at tænke, for jeg bare lander lige så langt jeg er. Sørg for at kommunikere. Så er det Lisa. Lisa klarer den flot.
Og Syd graver derudad. Christian klarer den. Rikke prøver igen. Andet hug. Koncentrer dig. Flot, Rikke. Misset første gang. Gør det anden gang. Svensson kører et stunt, der ved noget. Svensson klarer den lige. Hold Nord nærmer sig, og de kommer op på siden af os. Nu skal vi fandme have den der pyramide op af det sand, og det skal være nu. Så er der Prince som den sidste. Prince kommer i mål som den sidste. Hold Nord har travlt! Hvis I skal bo på den fede strand, så skal det gå stærkt. Hold Syd er næsten i mål. Og Syd skal bare have hejst pyramiden mod himlen. Det er Amanda, der kravler op for at få sat rebet fast. Hold Nord hælder ind. Hold Nord kan nå det endnu, men det skal gå stærkt. Det er fedt at få den her pyramide fri. Nu skal vi bare have den over og de sidste brikker til at falde på plads. Amanda Sasha kæmper med hagen. Alle skal bag ved pyramiden. Hold Nord kan nå det endnu. Tillykke, Hold Syd! Jeg er super glad. Det er det rigtige hold, jeg har valgt. Vi alle sammen går helt amok, og vi kender knap nok hinanden, men folk krammer hinanden og skriger, så jeg er en fandens Karl lige her, altså. Venner, jeg er vildt imponeret. Sikke en energi. Hold Nord var rimelig langt bagefter, men var lige ved at snyde dem til sidst. Forrygende indstilling. Tillykke, Hold Syd. I flytter ind på Paradisstranden. Der er masser af byggemateriale. I kan lave et paradis. Det er op til jer. Ninos, det er ikke så godt der, hvor I skal hen. Men der er nogle pinde. Det kræver lidt fantasi. Asma, som sagt, er på vej på hospitalet. Jeg håber, og det gør I garanteret også, at hun kommer så lynhurtigt, så vi får Asma tilbage i ekspeditionen. Og så lige en sidste lille ting. I skal vide, at I alle som en får indflydelse på, hvem der ender som årets Robinson. Peter fik sat vinderholdet i dag. Adelina fik sat et taberhold. Nu er det et spørgsmål, om det bliver ved sådan. Det er op til jer selv. Godt kæmpet. Vi ses. Afsted med jer. Det er luksus at komme på sådan en strand her. Vi er så glade for, at det var os, der vandt den dyst. Altså, der er sindssygt flot på den her strand, vi er kommet til. Det er jo, det ligner sådan lidt Bahamas, ikke? Det er jo 5-stjernet. Stranden er smuk, og det er dejligt at komme til et sted, hvor man også har nogle redskaber, man kan bygge med. Jeg synes godt, man kan se det i en vinterstrand, vi er kommet til. Jeg har haft en tendens til at larme meget, og jeg tænker, at risikoen for at ryge hurtigt ud, hvis man larmer meget, den er til stede. Så jeg vil ikke sige, at jeg lægger bånd på mig selv, men jeg tænker rigtig meget over ikke at larme for meget. Er der nogen, der har erfaringer med at bygge shelter? Det er du. Er det ikke bare dig, der tager teten, og så sætter også i gang? Jeg tror, jeg tager lidt hovedansvaret i at få bygget en shelter, fordi at jeg har en lille smule erfaring med det. Det kommer til at regne ret meget, så vi vil også gerne have noget ovenfra, der er nogle presenninger, som vi kan hive nedover, så det er mega luksus. Vi får fundet en rigtig lækker åbning, der både er trukket lidt ind i skyggen og lidt i læ for eventuel regn. Og så kører den en derfra. Det er med at lade mig være ham, der bare kan det hele, altså komme med nogle gode input, vi har. Jeg tænker bare, at vi kører nogenlunde. Altså, det her. Ja. Det her, det er ligesom rammen for bjælkelaget. Vi rykker lige den der pind lidt ind i forhold til de der. Og så har vi bare talt dem der op, så kan vi egentlig bare inddele det i de 3 felter. Det er Frederik, der ender med at få teten, fordi han siger, at han har prøvet at bygge sådan noget shelter og sådan noget før. Det har jeg ikke, men jeg har en baggrund som bygningskonstruktør og tømrer. Vi skal nok vil du have den over
Så den fanger derop, eller? Ja, hvis det kan lade sig gøre. Har du nogen, der er så lange? Jeg er ikke så høje. Forestil dig det der, og så får man nogle palmeblade henover, og så ligger man... Så ligger man sgu bare og blødt, ikke? Så laver vi det måske bare lige med en lille hældning, altså med fødderne den vej, så man altså rart at ligge en lille smule sådan en... Jeg ved sgu ikke, hvor mange byggeledere, der skal til for at bygge et shelter, men jeg prøver at danne mig et overblik, og så kan jeg godt mærke, at Anders han er ivrig efter at hjælpe. Det holder mig lidt i baggrunden. Jeg er okay. Jeg kan godt leve med taberstranden, men jeg vil selvfølgelig hellere være på en eller anden mega lækker Paradise Beach. Selvfølgelig vil jeg det, men nu er vi her, og så må jeg jo tilpasse mig i det. Ja, lad os kigge. Ej, der er myggenet. Myggenet og... Så skal Ida ekstra fedt, til at binde træet sammen. Ja, ingen sab. Og machete. Mine nye holdkammerater virker fantastiske. De er imødekommende, smilende, glade, og alle er motiveret for at komme i gang med at få bygget og gjort ting til. Toilet, det er sådan set det vigtigste. Ja, pølser. Den vej. Jeg skal sørge for, at vi har et toilet på øen. Altså, det er noget af det vigtigste for mig. Toilet er mit frirum. Toilet er der, hvor jeg kan få lov til at tænke, og toilet er der, hvor jeg kan få lov til at tænke taktisk. Jeg forestiller mig, at vi finder et eller andet lækkert område. Lidt herfra selvfølgelig, ikke? Og så sker der det, at vi ligesom på forhånd graver hullerne. Det smarte, det kommer nu, at når vi har gravet op, så kommer der en lille bunke her ved siden af. For mig at se, at Lisa har tænkt en plan for vores pølsehuller, det er jo mega fedt. 2 hjerner, der tænker ens, det kan jo ikke blive bedre, altså. Altså, jeg melder mig meget gerne på at gå og hjælpe med, eller jeg leger. Det første, vi egentlig gør, det er, at vi skal have et sted, hvor vi ligesom kan sove. Og Christian, han nævnte jo, at han kunne noget med at bygge osv., så Christian, værsgo, så fortæl os, hvad vi skal gøre, for at vi kan få bygget et shelter. Vi bliver nødt til at sætte 4 af de der stolper. En i hver hjørne. Ja. Og så skal der være sådan nogle her. Passer det med her? Så lad os lave en lang, ligesom gære oven på hinanden. Og den her skal møde en anden magen til. Jeg tager teten og bliver udnævnt til byggemester. Jeg elsker at bygge og går og bygger lidt derhjemme også. Vi lægger nogle stolper op og graver nogle huller og får sat noget fundament til vores shelter. Det betyder rigtig meget, hvis vi kunne få ild på første dag, fordi at, jeg har en klar forventning om, at vi kan fange nogle fisk eller nogle krabber, som vi kan stege. Så det vil være vigtigt med noget ild, også for at holde nogle myg væk og sådan nogle ting. Ja, tak. Er du der? Ja. Okay. Vores plan for at lave ild er, at vi finder 5 mennesker, og så har vi den her bambusbandit og laver et hul i den, og sørger for at prøve at lave en masse friktion, så vi får noget varme. Det er sindssygt hårdt at lave ild, når man sidder der, og skuldrene de syrer bare med det samme. Man tænker, at jeg kan blive ved længe. Og det kan man overhovedet ikke. Så vi bliver nødt til at bytte rimelig hurtigt. Det lugter brændt. Ja, det er godt. Der kommer røg, og det lugter ild, men der sker ingenting. Jeg kan godt mærke, at jeg giver den gas, og prøver selvfølgelig at gøre lidt ekstra for ligesom at vise, at jeg kan sgu det her, men lige pludselig så får det sgu bare dårligt. Jamen, Oliver går sindssygt meget all in på det her ildprojekt. Det betyder sgu bare, at han giver sig, og det tænker jeg klart er en mand, vi kan bruge i vores konkurrence. Det er super dejligt at være på en bounty-strand. Det har jeg og alle de andre på holdet sukket efter, det er der ingen tvivl om. Det er det også, der er næsten ingenting. Jeg synes, vi kan godt være heldige, at der er et eller andet, der vil trække op. Ja. På øen, vi havner på her, der burde der være mulighed for at finde mad. Altså, vi har en god kystlinje, og vi har noget ferskvand, der løber ud i havet. Mit håb er, at vi kan tage rokker. Jeg tror, vi kan se dem fra... Og uden udstyr, der tror jeg ikke, vi kommer til at fange meget af det. Min absolut største styrke, det er vand. Jeg ved, hvordan man fanger en fisk, og jeg ved, hvad der kan spises og hvad der ikke kan spises. Men fiskemand, det her det bliver godt, det der. Ja. Når de store fisk, de kommer herind. Jeg vil rigtig gerne derud. Men der skal være stille vand, for vi kan se
se dem ligge på sandmarken. Det bliver nok ikke særlig stille der. Vi har en rigtig fed type i Johannes, og han mener, at han kan fiske, så tak. Vi går derover, så de er helt friske. De er helt friske, ja. Det er bedre at tage, eller ligge under læ. Nå, der kan du bare se. Det kan jeg godt. Og jeg synes, det er verdensklasse. Jeg synes, det er et stærkt hold, vi har. For at være helt ærlig. Jeg er glad for at ind på Hold Nord. Jeg er sikker på og håber på, at vi kommer til at vinde en masse dyster. Jeg vil sige, at det kunne godt være, at hun flyttede lidt tidligt med mig. Så vælger jeg mig som nummer 1, og hun nævner muskler, hun nævner alt muligt. Det kan jeg godt at vide lidt om. Nej, hold nu op. Det er jo bare... Jeg prøver at booste moralen. Hun sagde nogle pæne ord om mig jo. Der er mange, der er faldet for min charme hjemme i Danmark. Og lad os se, om Adelina også gør det. Du skal da også lige af. Bare hvis du skal have nogle tricks, så må du sige til. Jeg er jo blevet gift for en uge siden jo. Ja, er du det? Ja. For en uge siden. Tillykke med det. Jamen så, det kan være, at jeg skal prøve at slå mig ned med holdkaptajnen. Så vi laver bitte bryllup herovre i hjørnet. Martin og jeg, vi har det fantastisk sammen. Altså, der bliver hygget, og der bliver snakket, hvad kan man sige, pik og patter og hornmusik. Skal jeg lige prøve også bare, så kan I også har en med hjem. Der er en der. Nu har jeg været sammen med Svensson en dag nu. Det skulle være fedt. Han giver god humor og humør til øen. Det er en fed følelse, at man kan slappe af og egentlig bare være sig selv. Og det er fedt, når man kan det for dag 1 af nu. Jamen, jeg tænker, vi kan starte med at lave den på den anden side. Så laver vi lige en lille høj. Jeg er lidt stille i starten og trækker mig lidt tilbage, og det er egentlig, fordi jeg hjemmefra har besluttet, at jeg ikke vil være for dominerende. Jeg er tit en, der fylder meget i et rum. Jeg snakker rigtig meget, så jeg har besluttet mig for, at hernede, der vil jeg være god til at give plads til andre, fordi vi skal være her i lang tid. Jo. Jeg vinder hele lortet. Hej, jeg hedder Tine. Jeg er 38 år. Jeg bor her i Aarhus sammen med mine 2 drenge, som jeg kommer til at savne rigtig meget. Jeg er sikker på, at det bliver noget af det hårdeste ved at være afsted. Kommer du til at savne mig? Ja. Jeg har meldt mig til Robinson, fordi jeg har været alenemor i knap 17 år, og nu tænker jeg, at det er min tur til at gøre noget for mig selv. Tror I, jeg kan klare det? Muligvis. Ja, det satser vi da på. Jeg vil gerne opnå med min deltagelse i Robinson og vise, hvor viljestærk jeg er. Bryde nogle grænser og gribe en udfordring. Så, drenge, så er vi ved at være klar til at tage afsted. Vi ses! Vi ses! Der kommer en ordentlig mobbedreng her. Jeg synes, at vi alle sammen arbejder meget hårdt med at bygge vores shelter, undtagen 2 mennesker. Det er Lisa og Ninos. Hvad de har planer om, det ved jeg ikke. Jeg forestillede mig, at den her bunke, vi jo så har lavet, der tager vi skoven om lidt og graver. Så vi flytter faktisk bunken her, ikke? Ja. Så graver vi dybt, rigtig dybt, så dybt vi kan komme. Ja. Og så vil der jo så ske det, at vi laver sådan en elevator, så vi siger pølse, sand. Pølse? Pølse, sand, ikke? Lises og jegs projekt er mega godt. Altså, vi kan godt se planen her, og vi håber på, at vores holdkammerater kan se planen lige så vel, som vi kan. Okay, første. Det er også først, at vi laver det her. Ja. Det er jo ikke noget, vi er vant til. Sådan der. Hvordan synes du, det gik med at vælge hold? Jeg synes egentlig, det gik fint nok. Altså det, der var mega vigtigt for mig, det var, at jeg valgte nogle forskellige mennesker. Altså det ligner, at de alle sammen har nogle forskellige kompetencer og styrker. Godt valg, mand. Ja, mega godt valg. Ja, skide godt valg. Ja, så kan de sidde og sutte over på deres ø derovre. Ja. Man er skide på, hvor pænt det er. Jeg ville hellere tabe og være på denne, altså være med jer, end jeg ville vinde og være på det andet hold. Det mener jeg ikke. Det var godt sagt. Ja. Jeg er super tilfreds med mit hold. Vi griner konstant. Vi har det super sjovt sammen, og det virker lidt som om, vi har kendt hinanden hele livet. Det er ret utroligt, at man kan have det sådan, når man lige har mødt hinanden. Umiddelbart så er det en homogen gruppe, jeg har sammensat.
er altså også første gang, jeg sov udendørs. Det har jeg altså ikke lige prøvet at gøre mig i før. Ikke noget, når du så tit før. Men det gik. Jeg sover. Jeg tænker bestemt ikke, at udendørslivet er noget, der er mig normalt, og det kommer det heller ikke til at være. Men det er jo blandt andet en af grundene til, at jeg har meldt mig til Robinson. Det ser rigtig godt ud, her, dreng. Det er sgu blevet gode til. Det er stadig ved med at tage det yderste med ind. Ja, fordi så trækker du dem bare, hvis man lige tager og spænder dem en lille bitte smule ind her. Mine flætninger er ret vigtige på vores hold, hvis vi skal sove godt, fordi at det går ikke så godt med at sove på palmebladene, uden de er flettet, de er lidt hårde. Så hvis vi skal lave en seng, der er brugbar, så skal bladene flettes, og drengene skal lære at flette, så sådan er det. Jeg kan ikke flette dem alle sammen selv. Så jeg starter stadig Ja, du starter altid udefra, ydersiden af, fordi ellers så får du sådan en hul i panden. Ja. Amanda Sasha, hun er super sej til at flette, og ret hurtigt bliver Johannes og jeg også indviet i flettepigerne, så vi går fuldt på at flette de her sengeunderlag, hvilket fedt. Team Flet? Det er flettepigerne. Ja, det er flettepigerne. Jeg dør! Og børn, de er rigtig gode til at skaffe det væk. Ja. Live fra stranden. Vi havde har væltet ned i cirka 2 timer. Alt er vådt. Det er frygteligt at vågne. Alt er vådt, og alt vores tøj er vådt, og hele vores lejr er våd, vores regnslag er våd, vores tasker er våde. Jamen alt, hvad vi har, det er vådt. Jeg har sovet forfærdeligt. Jeg har sovet vådt. Jeg har sovet klemt. Jeg har været vågen hver anden time og tænkt, for fanden er det da ikke snart lyst, så jeg bare kan stå op. Finder du noget, Christian, så? Klasse. Jeg håber helt vildt på, at vi får ild. Altså, det er jo vigtigt i forhold til hygge, mad og tør tøj, varme og så videre, så vi skal satme have noget ild. Det tager Svensson over, og så tager du over. Ja, så kører vi så. Ja, Svensson. Er det nemmere? Ja, fordi så sidder han klar, og så holder du fast her. Ja, så kører vi Okay? Lad os prøve. Klar? Yes. Vi har alle sammen set Robinson og Bear Grylls, så jeg skal komme efter dig, så man kan lave ild ud af de her 2 bambus, hvis man får noget friktion. Og vi går så i gang med alle de muskler og alle de gode idéer, vi har med at prøve at skabe, hvad kan man sige, ild ud for de her 2 bambus. Og den kommer allerede, mand. Klar, Svensson. Ja. Klar. 3, 2, 1, kør. Godt, det der. Jeg får gløder. Jeg tror, vi ikke bruger i den der for meget. Da der kommer røg op for de her bambus, så tænker jeg, så er der jackpot, ikke? Men der sker ikke en skide andet end det røg der. Det går helvedes til. Vi kan ikke, altså vi får noget røg, men det var ikke rigtig planen. Vi vil jo gerne have ild, så på grund så går det dårligt, og man kan sige, at jeg er ved at få en tennisalbu, og sveden havler af mig, og det går helvedes til. Der kommer en båd ude i horisonten der bliver man da sådan lige, der kan man godt lige mærke, det lige rammer lidt i maven. Jeg ser, det er Jakob, der kommer gående. Det eneste, der rammer mig, det er egentlig kun negativ følelse. Altså, det er aldrig godt, når Jakob han kommer gående selv. Hej med jer. Hold syd. Hej. Nu skal I høre, venner. Jeg kommer med dårligt nyt, som i rigtig dårligt nyt. Asma har brækket lårbenet. Nej. Det bliver jeg sgu lidt chokeret over. Jeg synes, det er voldsomt, og jeg bliver også lidt ramt på den. Det var ligesom var mig, der holdt hende i hånden på jorden, lige efter det var sket. Jeg havde slet ikke nogen idé om, at det var så slemt. Ej, jeg får gåsehud. Jeg får dårligt. Hvor er det synd for hende. Ralf, det gør indtryk. Ja, det sagde mig selv. Ja, I nåede jo ikke at kende hende af gode grunde. Men hun har givet positiv stemning, det er helt sikkert. Jeg bliver sgu rørt, da jeg får at vide af Jakob, at Asma er ude. Vi skal nok klare den uden Asma, men hendes humør og hendes smil, det blev mig bare ramt af fra dag 1 af. Inden jeg lader jer være, så er der lige en sidste lille ting. Ja, vi er nået til det. Det er blevet tid til årets første dødskamp. Det er en mega dårlig dag. Asma kommer ikke tilbage, og der kommer dødskamp, så det kunne faktisk næsten ikke blive værre. Årets første dødskamp får konsekvenser, både for vinderen og for taberen. Vinderen af dødskampen går i ø-rådet med en ekstra stemme på sig. Taberen af dødskampen går i ø-rådet med 3 ekstra stemmer på sig. Kan I have det? Vi ses. Venner,
se, hvad jeg har fundet. What? Det er et dødsarmbånd. Hvad? Nej, nu starter det rigtigt, jo. Lad os se, hvad de siger. Ej, ja, så er vi ægte i gang. For satan. Ej, jeg har Er du nervøs? Prøv at læse det. Ja, jeg er mere nervøs for, hvad der står. Ja, lad os høre. I skal sende en kammerat i dødskamp. Dødskampen får konsekvenser for både taberen og vinderen. Vinderen af dødskampen går i ø-rådet med en ekstra stemme på sig. Taberen går i ø-rådet med 3 ekstra stemmer på sig. Taberen får 3 ekstra stemmer, og det har en ret afgørende og voldsom betydning her i starten af ekspeditionen, så den napper jeg sgu ikke. Jeg kan godt tage den. Vil du gerne det? Fuck, hvor er du sejt, Lise. Er du sikker? Jeg synes også, det er sejt, Lise, men er du helt sikker? Jeg er helt sikker. Jeg har din ryg totalt fuldstændig Ej, på den der. hvor er det fedt. Okay, du er så vild. Jeg tænker, det er skide sejt, at Lisa hun melder sig som den første pige til at tage en dødskamp. Det viser virkelig, at hun vil det her. Er du klar? Jeg er så klar. Ja, klar! Klar! Det er da super farligt at have 3 stemmer på sig fra start af. Det er da noget af et sats, men jeg bliver også bare nødt til at kaste mig lidt ud i det. Nu har jeg taget en for holdet, eller hvad man skal sige, den her gang, så jeg må bare gøre mit bedste. Vi ses lige så snart du er til bag. Ja, vi ses! Hej! Nå, men on that high note, så har vi jo en beslutning, der skal tages. Der er dødskamp i dag, og der er ikke nogen lykkelig udgang på den, og uanset hvad, så ender man med at have stemmer imod sig. Det er klart, det er en vanvittig start. Den er også svær, ikke? Fordi der ikke er noget positivt i den. Det er kun lort eller lort, ikke? Ja. Lidt lort eller meget lort. Vil du have pisse eller cola? Præcis. Ja. Hvis der ikke er andre, der vil tage den, så tager jeg den. Det er fandme sejt. Ja. Er det det, vi gør? Det ved jeg ikke. Kunne jeg måske også godt finde på at gøre. Og det er sådan af flere grunde. Den ene er, at jeg godt vil prøve at bevise noget. Og den anden er, at realistisk set, så er jeg det svageste nu. Altså, jeg føler, at jeg har et behov for at bevise mig selv. Fordi det gik, som det gik. Altså, fordi jeg blev valgt sidst. Så jeg har et behov for at prøve at bevise, ikke mindst over for mig selv, at jeg måske kan tage en dødskamp og få en forløsning på den måde. Det kan være, altså, det jeg tror gerne, jeg vil tage den. Jamen, aner det ikke. Er du sikker? Det kan altså også give noget ild i øjnene og noget, der bare vil... Jeg tror sgu nok, du skal tage den her. 100%. Jeg tænker, Astrid, hun melder sig til den her dødskamp, fordi at hun har noget, hun måske gerne vil bevise. Astrid skal gå ud, og så give den en over nakken. 3, 2, 1, skud! 3, 2, 1, Astrid! God tur! Trods konsekvenserne for både vinder og taber, har både Astrid og Lisa valgt at melde sig selv. Lisa, fordi hun vil bidrage til holdet. Astrid, fordi hun vil bevise, at hun ikke er det svage led. Det er blevet tid til årets første dødskamp. Jeg har det fint med, at det er Astrid, jeg skal kæmpe mod. Jeg ser hende ikke som en farlig modstander. Lisa, hun intimiderer mig ikke, og det tror jeg er en fordel for mig. Velkommen til, Lisa og Astrid. Tak skal du have. Er I klar og friske? Absolut. I må lige forklare mig. Der er jo ikke nogen vinder her. Begge går herfra som taber. En med 1 stemme på sig, en med 3 stemmer på sig. Lisa, du har meldt dig selv. Hvorfor? Ja, det har jeg. Jeg tager en for holdet, og hvilken bedre anledning end at starte med en dødskamp. Jamen, tag en for holdet. Du kender dem nærmest ikke endnu. Jeg synes faktisk allerede, jeg kender dem ret godt. Det er et mega cool hold, jeg har. Ja. Hvis du går fra med 3 ekstra stemmer på dig, Ja. I taber dysten. Har du overvejet det? Ja, selvfølgelig har jeg overvejet det. Og det vil da være mega ærgerligt, men... Hvorfor så ikke undgå muligheden? Ja, vi bliver nødt til at tage nogle chancer i livet. Jeg tager en af dem her. Astrid, du har også meldt dig selv. Ja, det har jeg. Jeg var sidste valg i går. Det kan min stolthed ikke så godt lide. Forklar mig. Jamen, det er bare det, jeg er ikke vant til. Jeg er ikke vant til at være dernede. Jeg tror gerne, jeg vil prøve at bevise, om ikke andet, så over for mit hold og over for mig selv, at jeg måske godt kan, ikke? Trods det, at du er sikker på at gå herfra med en ekstra stemme på dig. Ja. Eller 3. Eller 3. Udmærket. Og nu skal I høre, hvordan I vinder dødskampen. I har hver 6 kugler. Dem skal I have flyttet fra holderen og ned i kur. Det gør I ved hjælp af balancestaven. Placer jer på toppen af bommen. Placer en kugle på balancestaven og bevæg jer nu ud af bommen. Drop kuglen i kur. Vend tilbage og start forfra.
Hvis de taber kuglen undervejs, hvis de selv falder ned undervejs, så er det forfra. Det her, Astrid og Lisa, er meget, meget simpelt, men det kræver god balance og en sikker hånd. Hold hovedet koldt. Lad os gøre det. Jeg er spændt og nervøs. Altså det værste, det kunne have været en fysisk dødskamp. Nu er det her så ligesom det næste værste, det er balance. Men nu må vi se, hvordan det går. Min taktik i dag er, at jeg skal holde fokus, jeg skal have pulsen ned, jeg skal koncentrere mig, og jeg skal ikke lade mig køre op og stresse eller køre op i en spids. Er I klar? Ja. Sæt i gang! Lisa mig på den igen. Astrid forsøger sig for første gang. Det er egentlig ikke så svært at holde balancen, men det er svært at balancere med kuglen. Fordi det handler jo om at have kuglen i balance, samtidig med at jeg skal kigge ned, at mine fødder rammer selve balancebommen. Det var lige ved. Da jeg går ned af balancebommen og skal balancere kuglen ned i kurven, der går jeg ikke nok ned i en squat. Lisa prøvede at kaste på højderne. Det koster mig et par kugler, at jeg får tippet dem lidt for højt, så de ryger ud af kurven igen. Jeg vil gerne bevise over for mig selv, at jeg ikke, selvom jeg er blevet stemplet på landstigningen, at det ikke hører sig til. Så har Lisa styr på den første kugle. Det er en mega fed følelse, da jeg får den første kugle i kurven. Jeg finder ligesom også ud af, at jeg knækker koden og finder ud af, at jeg skal jo ned i en ret dyb squat for at tippe den forsigtigt ned, uden at den hopper ud af kurven igen. Lisa, hun får den første kugle i hullet, og jeg bliver bare endnu mere presset og begynder at ryste endnu mere. Astrid tager chancen, dropper kuglen oppefra. Lisa bøjer godt ned i knæene og lykkes med sin kugle nummer 2. Der er kun 4 tilbage for Lisa. Jeg får kigget over på Astrid og ser, at hun slet ikke er med. Og det giver mig måske også lidt blod på tanden, at jeg kan se, at jeg lige pludselig får et forspring. Lisa har 2 kugler i sin kurv, mangler 4. Astrid kæmper for at få den første kugle i kurven. Det gør jo ikke noget godt med mine næver, at jeg også kommer dårligt fra start. Jeg forsøger at tage dybe vejrtrækninger og alt det der, men det hjælper ikke. Lisa er ved at have fundet formen. Er halvvejs, mangler kun 3 kugler. Lisa får sin 4. kugle i kurven, mangler kun 2. Intet er afgjort endnu, men Astrid, du har travlt. Du har fundet formen. Lisa har kun 1 kugle tilbage. Så er det slut. Astrid mangler alle 6. Tillykke, Lisa. Du har vundet årets første dødskamp. Jeg har det ikke særlig godt lige nu. Det her det er det værste, der kunne ske. Astrid,
Hvordan vil du beskrive din start på ekspeditionen? Ja, det er ikke gået så godt. Det er det sgu ikke. Du er en stolt kvinde. Ja, meget. Hvor meget rammer det her på stoltheden? Sindssygt meget. Jeg er et virkelig stolt menneske. Og det er knækket. Jeg havde ikke regnet med, at det ville gå sådan her. Altså, min stolthed, det er ikke ked af det. Nej, jeg er rasende og det er irriterende. Og frustreret. Meget frustreret. Jeg tror, jeg bliver så berørt over det, fordi at det er bare 2 dage i træk. Jeg tror, jeg fik et lidt mere hårdt slag, end jeg selv troede, jeg ville få af at blive valgt til sidst. Du er en stærk kvinde. Du har en hel masse at byde på. Det er ikke balance. Jeg håber for dig, at du får chancen for at bevise en hel masse. Men du går herfra med 3 ekstra stemmer på dig. Lisa, fuldkommen suverænt. Ja, tak. Var du i tvivl på noget som helst tidspunkt? Jeg skulle ikke. Lige lidt til at starte med. Jeg skulle lige lure teknikken og lige have pulsen ned og noget. Så synes jeg egentlig, jeg havde ret godt fat i det. Du ser utrolig glad ud. Det jeg er da rigtig glad. Og du går herfra med en ekstra stemme på dig. Ja, det er fantastisk. Det er super. Du kan hvad være. Jeg glæder mig helt sindssygt til at komme tilbage til holdet og fortælle, at jeg har vundet den her dødskamp. Også at jeg måske har vundet den så overlegen, som jeg har. Godt kæmpet begge. Lisa, du er noget bedre til det her. Det kan være, at I mødes igen, hvor Astrid er noget bedre. Det vil tiden vise. Godt kæmpet. Vi ses. Godt tilbage. Lisa, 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 Lisa. Det er næsten umuligt at bedømme ud fra Lisas ansigtsudtryk, om hun har vundet eller tabt. Hun har det vildeste pokerface på, da hun kommer op ad stranden. Hvordan er det gået, Lisa? Det var sådan en lidt crazy oplevelse, vil jeg sige. Jo, da jeg kommer derud, så er det Astrid, der står der. Ja, det var... ja, det gik sgu ret godt, faktisk. Yeah! Jeg er super glad for, at Lisa har vundet dødskampen. Det er jo en sejr i hus. Det er jo super fedt. Det er vi jo pisse glade for. Vi er helt vildt glade for, at Lisa vandt. Så vi trængte til en sejr. Jeg håber virkelig, at Astrid hun, har vundet den her. Det vil betyde sindssygt meget for hendes mentale, og også for gruppedynamikken, at hun ligesom kommer tilbage og har lidt mere tro på sig selv. Det gik ikke. Det gjorde det altså ikke. Jeg hører, vi skal da bare sørge for, at vi ikke kommer i det øvrigt der. Ja. Vi tager den dyst der, så er det hele sgu ligegyldigt. Så kører vi bare derfra. Ja. Det rammer mig faktisk ret hårdt, når hun fortæller, at hun har tabt, for jeg kan se, at der er nogle følelser på spil for hende. Så der skal jeg lige trække vejret og tælle til 10, fordi der kan jeg også mærke, at jeg får ondt af hende. Så det skal være under den der, eller det der? Skal det være herovre? Det fungerer måske også meget godt. Og der er forholdsvis rent, ikke? Der er meget rent, men der er de der huller, så der er sikkert klamdyr nedenunder. Men det kan vi... Ja, det er vi ligeglade med. Tror jeg ikke, vi undgår til det. Efter første nat, hvor vi alle sammen har sovet sammen i vores lille fine hytte, finder vi simpelthen ud af, at det er sgu ikke skide godt. Vi har simpelthen fået bygget en alt for lille hytte, hvor vi ikke alle sammen kan ligge inde og sove i. Så Prince og jeg går på jagt efter et andet spot, indtil vi i hvert fald har fået bygget en hytte, hvor vi alle sammen kan ligge sådan nogenlunde fornuftigt i. Jeg tror måske, at hvis det bliver voldsomt regnvejr, så er det meget godt, at palmebladene er så store. Men vi kan ikke undgå det, der drypper ind. Det er så, hvad det er. Det er, hvad det er. Det er trods alt bedre, end ikke at have noget tag. DK. Der kommer lidt at tro på. Mit navn er Prins, også kendt som Sorte Prins. Jeg er 33 år gammel. Jeg bor på Østerbro. Jeg er far til en pige på 6 år, snart 7. Hun hedder Viola. Jeg fandt mig selv, da jeg blev far, og fandt ud af, at der lige pludselig var en, der betød mere, end jeg selv gjorde i den her verden. Min tid går med træning. Jeg elsker at passe på min krop. Udover træning, så er det musik, jeg laver. Jeg har fart over feltet, fuld fart frem. Blev født som en taber, nu jeg vinder. Vi overvejer lidt, uanset hvad faktisk næsten, at ikke rykke lejren, men at rykke over under palmen over ved tørrestativet.
Der er bare en kæmpe stor palme. I forhold til, at vi kommer til at ligge inde i den sump derinde. Er du med derovre, Tina, eller hvad? Ja. Skal du lige se Mansion? Ja, det kunne godt være lige se Mansion. Det, at Tina, Prince og Lisa vælger at sove et andet sted, er, man kan sige, nu er det starten af ekspeditionen, så det er klart, jeg tænker, at i og med, at de 3 vælger at lægge sig for sig selv, at det ligesom er, hvad kan man sige, starten til en gruppering. Den ramte min stolthed rigtig hårdt den første dag, og blive valgt til sidst. Det er super hårdt for mig, alt det her. Og jeg hiver fat i Anders. Det er egentlig en mærkelig fornemmelse, fordi vi har jo vundet. Men fornemmelsen inden i mig af at have vundet, det er lidt som at pisse i bukserne, ikke? Det giver en stakket varme. Ja, det er ikke noget, jeg nogensinde har. Det kunne jeg næsten forstå. Den ramte alligevel hårdere, end man sådan lige... Jeg har aldrig nogensinde blevet valgt sidst. Nej. Noget som helst. Hej. Jeg hedder Astrid, og jeg er 27 år. Nej, det er jeg ikke. Jeg er 46 år. Jeg er bosat på Falster, har 2 børn og arbejder på et skærmet afsnit. Her er min arbejdsplads. Det er nye udfordringer hver dag, og der er ikke nogen dage, der ligner hinanden. Jeg er med i Robinson-ekspeditionen, fordi jeg har prøvet nogle ting i mit liv, som gør, at jeg måske søger nogle nye grænser og nogle nye udfordringer. Jeg elsker is. Jeg elsker slik, kager, chips. Jeg elsker alt, hvad der fedder. Men jeg har engang vejet omkring 35 kilo mere, end jeg gør nu. Jeg skal passe rigtig meget på med ikke at falde i gamle vaner. Jeg har bygget mig selv op. Det har taget rigtig lang tid. Men det er det, der gør, at jeg er så stærk, som jeg er nu. Hej. Prøv at se, om du kan slå det ud af hovedet, og så bare se, om du kan finde noget glæde i hele det her. Ja, for det er vildt fantastisk sted. Ja. Altså, og hele det, og så prøv at se, om du kan fokusere hver gang, hvis der er et eller andet negativt, der lige slår ind over, så prøv at slå det væk med noget positivt. Astrid, hun har det meget med, at hvis hun gør 5 gode ting, så hvis der lige kommer en skidt ting, jamen så hæfter hun så kun ved den skidte ting, og så slår hun sig selv mere eller mindre i hovedet over det, i stedet for at tænke på de 5 foregående rigtig gode ting. Du skal ikke være i tvivl om, vi er der, og vi støtter. Jeg får det bedre af at tale med Anders. Det er 100% sikkert. Det gør jeg. Der. Nej, her. Det kan godt være, det er gået væk. Lige her. Ja, au, for helvede, det gør da mega ondt. Er det lige, der kommer sådan lidt hulkende og siger, au, hun har fået en splint i foden? Ja, fuck, det gør ondt. Vandet kommer det sgu da ikke ud af. Ej, det er som om, den bliver ved med at stramme lidt i min fod. Der. Er det der? Ja, Prøv at hold lige en skål. Nej, det gør du ikke, det der. Please. Nej, det er sygt, det der. Ej, Christian, skal vi ikke bare hætte den der pincet, eller hvad? Christian, jeg kender dig jo slet ikke. Min taktik til at få en splint ud af foden, det er simpelthen bare at suge, ligesom man ville gøre med bistik med brøden her. Det er ikke et slangebid. Christian er noget for sig selv. Altså, jeg tænker, det er sgu ikke særlig mange mennesker, der slutter på andres fødder, når det er, de har fået en splint op i foden, så han er nok bare sin egen. Det skal da ud, hvis det er ligesom et slangebid, eller et bistik, eller en torn, eller... Du kan da sagtens, hvis du suger hårdt nok. Adelinas lille Robinsons fod sværer faktisk som et sødt lille kyllingelår. Nå, dyst. Det bliver fucking fedt, og vi skal bare tage det med storm. Altså 100%, ja. Hold sammen, god moral, så bare ud og flække dem, mand. Så skal vi sabe de baghjul. Vi skal dyst. Det er det, vi lever for. Det er det, vi glæder os til. 1, 2, 3, nu. Det vil være super nederen at tabe. Jeg er en inkarneret vinder. Jeg fucking hader at tabe, så vi skal vinde. Tab, det er et lorteord, det vil vi helst ikke bruge. Det er vigtigt, at vi vinder i dag, fordi at, jeg har 3 stemmer. Jeg er næsten sikker på, at det er mig, der ryger, hvis det er, at vi taber og skal i ud. Er alle mand klar? Og så skal den altså, hvad siger du, Astrid også? Den skal bare have fuld god energi. Fuld Gaddafi. Ja. Så vi kan få elimineret
de der pisse stemmer, du har på dig, ikke? Så er det hele jo ligegyldigt, hvis det er, at vi vinder det her. Jeg prøver på bedste formåen, det er min person at gøre det, og få peppet holdet op til at nu skal vi stadig til det her, og vi skal selvfølgelig ikke miste Astrid. Det er rigtig vigtigt, fordi vi skal helst have så mange spillere så langt hen som muligt. Skal vi tage en kampråb på det? Skal vi gøre det? Ja da. Lad os gøre det. 3, 2, 1, skyld! Det, jeg kan være med til at gøre i dag, til at vi vinder, det er jo bare at gøre alt, hvad jeg kan, og håbe på, at der fucking er et eller andet, som jeg kan finde ud af. Hold Nords nederlag ved landstigningen har fået store konsekvenser for livet på taberstranden. Alle vil de vinde, men for Lise fra nord og især Astrid fra syd kan det blive afgørende at slippe af med stemmerne fra dødskampen. Det er blevet tid til Robinson-ekspeditionens første dyst. Velmødt, venner! Tak. Velkommen til årets første dyst. En forrygende start, lavet I alle sammen. En landstigning, det forpligter. Nu er spørgsmålet før første dyst. Peter, hvordan står I forhold til nord? Vi har snakket igennem, hvad der skete på den første dag, og vi er klar til at give den maks gas. Ninos, du står og griner. De vandt med millimeter. Vi er 100%, vi er sultne. Vi spiser dem i dag. Millimeter er nok. Sådan er det altid været. Det handler bare om at vinde. Ja, snak. Adelina, der er i hvert fald nogle af dine holdkammerater, der er klar. Når du står og kigger dig omkring, valgte du rigtigt? Jeg har virkelig et godt team. Jeg føler, at jeg har kendt dem hele mit liv. Det lyder som om Hold Nord og Hold Syd er glade for det, I har. Præcis. Det var dejligt at høre. Og nu skal I høre, hvordan I vinder årets første dyst. På mit sæt i gang, der skal I op til de 2 gigantiske labyrinter. Det kræver, at I laver en trappe. Trappetrinene har I foran jer. Når alle mand er oppe på toppen af den første labyrint, så tager alle minimum 1 brik. Nu kæmper I jer igen de 2 labyrinter. Ruten, den giver sig selv. Følg rebets bane. Når alle mand er igennem, skal det afgøres. 2 for hvert hold. De placerer brikkerne her. Når brikkerne er placeret korrekt, så står de over for 3 opgaver. Løs de 3 opgaver, og I har koden til kodelåg. Vinderen er den, der først får låsen op og banket til urnen. Det er super vigtigt, at vi vinder dagens dyst, fordi at, nu vandt de landstigningen, og det er vigtigt hurtigt at revancere, så den står 1-1. Hold Nord klar! Ja! Hold Syd klar! Ja! Sæt i gang! Ja! Vi er 11 på Hold Nord, og på Hold Syd er det 10, og det betyder, at en af os skal sidde over, og jeg kan mærke på alle andre, at de er kampklar, og de vil rigtig gerne. Så jeg træffer et valg og siger, at jeg tager den her og hopper af. Samtidig med, så sparer jeg også på min energi. Grav trappetrinene op. Placer dem rigtigt. Vi skal egentlig starte med at grave de her pæle op, og så egentlig bygge en trappe. Martin og jeg, vi bestemmer os for at tage dem, vi tror, der er dybest, fordi vi ligesom føler, at vi har noget power. Begge hold har rasende fart på. Var det smukt? Kom nu, vi! Nord kajter lidt rundt i det. Trappen skal være lavet først. Den er ikke lavet. Så er Princes opgave at stå og tælle, hvor mange der er, hvilket det glemmer han åbenbart at gøre, for der gemmer sig 2 af de her trapper, man egentlig ikke lige kunne se ved første øjekast. Nord tror, de har lavet trappen. Det har de ikke. Hold Syd har lagt sig i spidsen. Nu skal jeg klikke jer på rebet, og så følger I rebets bane. Vi har en aftale om, hvem der skal gå hvor i labyrinten, for at de forreste kan hjælpe nogen inde i midten, og mig og Johannes skal gå som bagtrop. Hold Syd er gået i gang, men der er lang vej hjem. Det er Christian, der fører an for Nord. Så giv mig noget snor. Det er super fedt, at Christian han tager ledertrøjen lige der og bare fyrer afsted fra start og har luret, hvordan man gør, så han bare kan komme afsted. Det er fint. Vi skal have snor. Kom nu, kom så, Christian, kom så. Følg rebets bane. Syd har lagt sig i spidsen. Det, der er udfordringen med den her bane, det er, at hvis dem, der er foran dig, de tager snoren med sig, så bliver det hele strammet for meget op, og så kan man ikke få sig selv eller brikkerne rundt. Man skal selv igen, men man skal også sørge for, at de andre kan komme igen. Det er super presset at være inde i den her labyrint. Det er varmt, man sveder, man er frustreret, man er midt i kamp. Det er hammerhårdt. Det her ser legende let ud for Frederik. Frederiks problem er, at det ikke er legende let for de andre. Det er da pisse vigtigt at komme foran fra starten, men samtidig så er man også bare nødt til at holde hovedet koldt i sådan en lang dyst.
Nej, hvor går det her? Dog langsomt. Kom nu, team, kom nu! Det er ikke den fedeste følelse at være inde i labyrinten. Altså, der er ikke ret meget plads. Jeg er et okay stort menneske, så det er sgu ikke lige at komme igennem de huller der. Kom så, Christian! Hed dig selv! Løser det op hos Nord, så hælder de ind, så småt. Jeg står stadig fast, du. Den knude på min. Når nogen går for langt frem i labyrinten, så strammes rebet til dem, der så er efter. Og det skal man lige være opmærksom på. Hold Nord på bagud. Nu er de faktisk foran. Kom nu! Sådan, Christian! Sådan! Jeg kan godt kigge over på syd og se, at Frederik han er lidt bagud. Og jeg vil gerne igennem hurtigst muligt, og jeg har en personlig præstation for at komme først. Frederik og Christian nærmer så udgangen af den første labyrint. I har været i gang i 20 minutter, og Christian og Frederik er næsten halvvejs. Sådan, Christian! Sådan! Christian er halvvejs som den første. Christian stikker af for os alle sammen og glemmer egentlig lidt at få de bagerste med, og der går vores taktik, det der med at vende på hinanden lidt i stykker. Ej, jeg skal bare noget mere snor. Christian kører noget, der ligner kamikaze, men tror på, at han kan give reb nok til sig selv. Jeg synes, det svære i labyrinten er at få plads nok. Jeg er jo ikke nogen lille vips. Jeg bruger mange kræfter på at smide mig igennem de her og sørge for, at rebet er ret stramt til tider. Låser man så fast, binder man en knude, en sløjfe, jeg er ligeglad, så er det jeres eget problem. Det her, det er Robinson. Kom nu! Christian er igen. Frederik er igen. Tina er godt på vej. Det skaber en masse frustrationer hos os, der er i midten og bag, at de forreste, de ligesom glemmer at give tov med bagud. Ja, Nord fører umiddelbart, men nu er det faktisk Nord, der er gået i stå, som er låst fast inde omkring midten. Vi kommer til at sidde rigtig meget fast, fordi vi sidder simpelthen for stramt. Der er ikke noget tårer at give af. Han har taget al linen med sig, og det gør det næsten umuligt for os at bevæge os ned bagved. Christian kæmper, som om det er individuelt. Christian, husk bagfra! Christian vil først igen. Tine, greb den anden og kom! Tina er klar til at gå i gang med sidste labyrint. Eller jeg tør ikke at hoppe, den er for stram, den her. Jeg tør sgu da ikke at hoppe, den er for maven. Jeg bliver trukket bagover, så det tør jeg sgu da ikke. Skide frustrerende at sidde fast og mangle reb. Jeg kan ikke hoppe ned fra en platform, fordi jeg kan mærke, at hvis jeg gør det, jamen, så bliver jeg kvalt eller revet midt over af den her snor. Kom så, Tine! Kom nu! Jeg bliver hængt i maven, hvis jeg ikke får noget mere snor. Brug for mere reb. Der. Følg rebet igennem konstruktionerne. Så Frederik igennem som den første. Nogle vil sige Syd fører. Andre vil sige, at Nord fører. Syd har nu 6 mand i den sidste labyrint. Og Nord har 4. Der er faktisk kommet noget, der ligner et flow hos Syd. Det vil være noget af en stramning at sige det samme om hold Nord. Jeg brænder op indvendigt, og du ved, man kan jo ikke råbe noget op. Folk kan ikke høre en, og du ved, pulsen er høj og alle de her ting, så jeg overvejer at knæve rebet over på et tidspunkt, men det kommer der jo heller ikke noget godt ud af. Prince Svensson har kæmpe problemer. Men det, der egentlig bare sker, det er, at Prince han fuldstændig mister overblikket og går i panik, fordi han ikke kan komme rundt. Det er jo ligesom at tale til en døv jo. Altså, han hører det ikke, og han bliver ved med at mene, at han har ret. Svensson, Martin og Prince skal have løst problemet. Jeg kan mærke, at de ånder mig i nakken. Jeg kan mærke og høre Svensson hele tiden. Det giver mig ikke noget ro til at regne den her ud. Så jeg føler faktisk lidt, at jeg bliver frustreret af det. Nået til det punkt, hvor hold Nord skal have styr på det, der foregår i bagtroppen. Igennem snoren, Prince. Ja. Under. Ingen stress. Nord har fået løst problemet umiddelbart. Det vil sige, det kan faktisk lade sig gøre endnu. Kom så, Nord! Vi får endelig nosset Prince af helvedes til, så han kan, altså han har siddet fast i et kvarter, og vi kan ikke komme videre, men da det så sker, så er det jo op til mig og Martin at blæse alt, hvad vi har af. Så hold Syd i gang. Og det er Anders og Frederik, der skal have placeret brikkerne rigtigt. Samarbejdet der fungerer pissegodt. Det ender med, at Anders han laver krydset, og jeg ser, om det giver regnestykket om bagpå. Efter 50 minutters benhård kamp i solen, skal der nu hovedregnes. Jeg vælger sådan at tage nogle brudstykker af det her regnestykke, og så løber jeg ned og visker det til mit hold.
sådan så det andet hold ikke har mulighed for at kunne høre det. Du skal bare teste kørevne. Martin og Svensson kæmper med en meget, meget stram snor. Der mangler fandme noget ræb et eller andet sted. Så jeg er spændt ud, som om, at det var en dårlig sexleje i en svingerklub, så jeg kan ikke komme videre. Det er ret simple regnestykker, men det er svært i den banesol der lige at få dem på plads også. Ja da! Ja da! Kom så! Kom, Svensson! Og Svensson igen. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu! Hold Nord skal håbe, at Hold Syd ikke kan regne. Når vi kommer til regnestykkerne, så går klappen fuldstændig ned på os alle sammen. Altså et simpelt regnestykke, som at dividere, er fuldstændig en umulig opgave. Syd bliver ved med at regne forkert, og der fyrer vi simpelthen bare afsted. Både midtertroppen, jeg selv og Rikke, og så Prince og Martin og Svensson, de kommer også godt afsted. Syd forsøger sig, men det er tilsyneladende ikke rigtigt. Jeg skal bare knokles igennem nu, fordi vi kan stadig godt nå det. Hold Syd er regnet forkert. Det betyder, at Hold Nord kan nå det. Rødger Anders har problemer nu. Spørgsmål om det er nemmere bare at starte fra 0. Hold Nord kan nå det endnu. Tillykke Syd! Jeg er sindssygt glad for, at mit hold har vundet. Det er simpelthen så vigtigt, at vi tager en masse sejre her i starten. Vi ender med at tabe, og det er klart, at det er super frustrerende. Martin og Svensson, tidligere topcykelrytter, tidligere topfodboldspiller. Jeg har sjældent set noget så langsomt. Svensson, ja. Hvad sker der for jer? Jamen, vi går lidt i hårdklud med ned på en af de første, og vi er for langsomme om at danne os overblikket. Christian, havde de reb nok? Jeg kiggede mig sgu ikke så meget tilbage, altså. Jeg havde meget reb. Jeg hører ikke en skid om, at mit hold mangler reb. Jeg hører ikke noget. Der er ingen, der informerer mig om, at der er nogen, der mangler reb. I har fået en hel masse at snakke om. I møder mig i Ø-rådet. Her sender I en kammerat ud af Robinson-ekspeditionen. Lisa, på grund af dødskampen, så har du en ekstra stemme på dig. Ja. Det betyder jo, Astrid, at de der 3 ekstra stemmer på dig, de eksisterer ikke længere. Er du lettet? Ja, meget. Er det sjovere at være med i Robinson i dag, end det har været de første 2 dage? Ja. Hold Syd. Tager det første trofæ. Den er for. Vi ses, venner. Kom godt tilbage til strand. Tak. Ej, hvor var det godt, dreng. Jeg er super glad for, at vores hold vandt. Det er en virkelig fed følelse, og jeg elsker at stå på vinderholdet. Helt stolt af jer. Det var igen fremragende samarbejde, og det er jo bare det, der gør det. Det kører vi bare videre på. Og igen kørte planen bare fuldstændig, som vi har aftalt. Stille og roligt, ingen fik stress. Det er simpelthen for fedt. Hvor var det sindssygt vigtigt, at hun gik i Ø-rådet. Ja. Jeg kunne simpelthen ikke magt, hvis der var en, der skulle afsted. Nej. Jeg er sindssygt lettet over, at vi har vundet. Det her, det har vi gjort sammen. Og det inkluderer selvfølgelig også i allerhøjeste grad mig. Så det er en god følelse. Jeg synes, jeg giver alt. Altså, jeg er i hvert fald ved at besvime, da jeg tager det her ræb af. Jeg prøver efter bedste pædagogiske evne ikke at trække armene af Prince og forklare ham 20 gange i streg. Prøv her, ven, du sidder fast i mig, gør sådan her, men det er svært, når manden ikke vil høre. Hvad gik galt? Ja, kommunikationen, tænker jeg. Det var faktisk nok det, der var nøgleordet, som var det, der gik allermest galt. Jeg tror, vi havde travlt med bare at komme afsted, og så pulsen røg bare deroppe af. Vi tænkte ikke rationelt. Vi var stok der i 10. Vi var stok der for længe alle sammen. Vi skulle have været videre, ikke? Ja, vi vidste ikke, hvad vi skulle gøre. Prince, han går simpelthen i stå i et kvarter ved en af forhindringerne, og Martin og jeg, vi står egentlig og vi siger til ham, prøv at gøre sådan og sådan og sådan, men han... Det er som om, vi kan ikke komme igennem, og en lille finger bliver nok peget hans retning i dag, ikke? Jeg er Ø-råd i dag, og jeg er faktisk ret usikker på det, fordi det er starten af spillet. Man ved stadig ikke helt, hvor folk står. Jeg har det lidt hårdt med alt det her taktik, der kører lige nu. Jeg synes, vi er gået fra 0 til 100 med det samme, fordi der kom Ø-råd.
Men hvad tænker du? Hvad er vores plan? Er det, altså, selvom det er synd for hende, så må det være Tine? Svageste led, eller hvordan ser du det? Jeg har det så ringe med det. Jeg har det også dårligt med det, men sådan er det. Jeg trækker Adelina til side i dag, fordi at jeg egentlig synes, at når jeg kigger hende i øjnene og kigger på hendes svære måde af udstråling, så stoler jeg på hende. Og vi får egentlig bare lige gået gameplanen igennem i dag. Men hvad siger du med plan B? Altså, der tænker du Prince, eller hvad? Nej, jeg ved, ja, måske. Jeg synes, han har været svag de 2 første. Han er all talk. Der er ikke en, jeg ved, de andre drenge, de er enige. Plus, at vi føler lidt, det stunt med, så sover de over et andet sted. Sådan noget. Det er mærkeligt, mand. Det er som om, der prøver at bekølte grupperinger. Han har Lisa, de kan ligge, altså... Det er bare det der med, at man ikke ved, hvor han har ham. Hvorfor er de ikke over ved os andre og hygge? Dem, der er udsat i dag, det er Tine, og det er Prince. Prince, han har vist sig at være all talk, og er egentlig kommet på flere slæber, og han laver ikke en skid, og jeg ved ikke, om det er bare luft, der har de muskler der, men han har vist sig at være svag, så det er ham eller Tine, der ryger i dag. Det eneste, jeg kan gå ud fra så lige nu, det er, hvem jeg taler mindst med, og hvem jeg kan mindst med, og det er bare det, Tine. vi alle sammen nok gør her til at starte med, ikke? Ja. Jeg er ikke i tvivl om, at Tine er udsat i dag. Jeg prøver også at kæmpe lidt hendes sag, for jeg synes faktisk ikke, at det er hende, der skal ryge nu. Men man kan fornemme over det, at de er lidt utilfredse med Prince, ikke? Fornemmer jeg lidt. Altså sådan. Ja, drenge. Ja. Der er jo i lejren en stor gruppe, og så er der Lisa, Prince, Tine, og så er der jeg, som er sådan en, ikke, hvor hører du til? Og den der store gruppe er jo dominerende og altafgørende. Det er svært at gå imod dem. Altså, jeg er slet ikke i tvivl om, at jeg er rigtig, rigtig udsat i aftens ø-råd, og der skal virkelig, virkelig ske et twist i spillet, hvis jeg skal overleve. Så jeg får rigtig travlt med at få snakket med nogle folk i dag. Kunne du overveje det, hvis vi stemmer Adelina? Jeg tænker, at det er svært at lave en plan på nuværende tidspunkt, så jeg er nødt til at lave den ud fra mavefornemmelse på, hvem der har bondet godt sammen. Jeg er endnu ikke helt besluttet, hvor jeg står, altså hvad jeg skal. Jeg tænker, at det kunne godt være, at jeg havde en mulighed for at overbevise gruppen om, at vi skal stemme hende ud som det svageste led. Jeg er ikke helt fan af, at man skal allerede nu danne sig en alliance og lave håndtryk. Nej, men det er jeg egentlig heller ikke. Altså, på den. Ja, altså. Fordi så har du ligesom lovet guld og grønne skove til forskellige mennesker, og og i morgen ser tingene anderledes ud. Ja. Jeg prøver på at lave den her tvivl for at redde min egen røv, fordi jeg er slet ikke færdig med at være på eventyr hernede. Jeg har sådan en formodning om, at du står over i den store gruppe, og jeg tænker bare, at så... Jeg synes, det er svært, og det kan godt være, du skal passe lidt på med ranglisten derovre. Jeg hiver Adelina til side for at fortælle hende, at hun måske ikke står så sikkert i gruppen, som hun selv regner med, hun gør. Der er også nogen, der peger på dig som den svageste. Nå, okay. Og det tænker jeg bare, at det var måske også fedt nok lige for dig at vide. Ja, hvem er det? Det behøver du ikke sige, hvis du ikke vil, men altså... Nej, jeg tror ikke, jeg skal sige det. Jeg prøver egentlig på at skabe noget splid og noget forvirring, og kaster nogle små hints ud. Og jeg håber på, at hun så bliver lidt bange for sin egen alliance. I forhold til Prince, altså, han er som en løskanon, som du siger. Fuldstændig. Prince er ikke en stærk spiller, bare fordi han kommer med sixpack og muskler og det der. Jeg kan ikke sådan noget der. Spørgsmålet er, om vi skal tage Prince nu, så. Det kan vi nemt få trumfet igennem, du. Jeg synes bare, det virker som om, at Prince han er all muscle og all talk. Jeg tror, han lever lidt i en osteklokke, så jeg tror egentlig, han tror, han har styr på det, men det har han bare ikke. Taktikken stikker tilsyneladende i alle retninger på taberstranden. Tine har svært ved at finde sin plads på holdet, så hun har forsøgt at redde sig selv ved at skabe en trier. Svensson og Ninas er godt trætte af Prince. De mener simpelthen, at han har det hele i munden. Nu er spørgsmålet, om Tine lykkes med sin taktik, eller om Prince bliver stemt ud som den første. Det er blevet tid til Robinson-ekspeditionens første øråd.
God aften og velkommen i Ø-rådet. Tak. Tak. Ekspeditionens første. Lisa, du har grund til at være presset. Du har en ekstra stemme på dig. Ja. Fordi du vandt dødskampen. Ja, super. Jeg kan ikke vide mig sikker, men jeg har en rimelig god mavefornemmelse. Tine, bonder du med nogen? Ja, det gør jeg bestemt. Der er nogle helt fantastiske mennesker på den her ø. Hvem er de? Det ved jeg ikke lige, om jeg skal sidde og sige her. Har du en plan? Ja, det har jeg. Prince, bonder du med nogen? Ja, det gør jeg. Jeg føler, at jeg bonder med hele gruppen. Det er klart, at jeg har haft nogle bestemte mennesker at danne en alliance med den her gang. Det er ikke sikkert, at det bliver det samme næste gang. Lad os så se, hvem der har regnet den ud. Det bliver tid til afstemning. En efter en går I over og skriver navnet på den, I vil have ud af Robinson. I kan ikke stemme på jer selv. I kan ikke stemme blankt. I tilfælde af stemmelighed, der bliver det afgjort i duel, hvem der skal forlade ekspeditionen. Lisa, du har en ekstra stemme på dig, inden afstemningen går i gang. Martin, du lægger ud. Værsgo. Intet personligt. Rent taktisk. Jeg stemmer på Tine, fordi det er taktisk og socialt det klogeste for mig lige nu. Afgørelsens stund er kommet. Der er 12 stemmer i urnen. Lisa, fordi du vandt dødskampen. Rikke. Tine. Ida. Adelina. Christian. 6 af jer har fået en stemme. Der er 6 stemmer tilbage i urnen. Tine. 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 4 stemmer på dig, Tine. 3 stemmer tilbage i urnen. Blot en af de 3 på dig. Så er du ude af Robinson. Tine, du er ude af Robinson. For god ordens skyld. Tine. Og Tine. Prince, du klapper hende på skulderen. Tina havde jeg brug for herinde, så det bliver jeg selvfølgelig ked af. Lisa, du giver hende et klap på skulderen også. Hun har slet ikke fået lov til at være fremme i bussen. Jeg ved også godt, hun kunne have taget noget mere plads. Så på den måde ligger den på, måske på hendes egen skulder, men vi har skudt os selv i foden. Det er jeg næsten ikke i tvivl om. Er der nogen, der er mod og mandshjerte nok til at fortælle Tine, hvorfor hun skal ud som den første? Der er ingen, der synes, at Tine fortjener at få at vide, hvorfor hun ikke er ønsket. Jeg synes ikke, det handler om hun ikke er ønsket på den måde. Lisa siger det sådan selv lidt mellem linjerne. Hun er en fantastisk person, har nogle kompetencer, vi helt sikkert kunne bruge. Den dynamik og det team, vi har lige nu, det er folk, der er meget fremme i bussen. Der passede Tine måske bare ikke ind lige nu. Og det tror jeg også, hun godt selv ved. Det er derfor, hun ryger hjem i dag. Har du placeret dig op på taget af bussen eller nede bagi, i stedet for at sidde fremme sammen med de andre, Tine? Jeg har 100% bevidst placeret mig tilbage
Jeg er en enorm markant person derhjemme, og jeg har rigtig meget tendens til at snakke rigtig meget. Så jeg havde faktisk lavet en taktik om at gå lidt tilbage og give plads. Så jeg har helt sikkert ikke taget ordet, hvis ikke at jeg har haft mulighed for det. Er der noget, du fortryder? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror måske, jeg fortryder, at jeg ikke har snakket mere individuelt. Men jeg fortryder ikke, at jeg ikke har siddet og råbt for at få lov til at sige noget. Tine? Ja? Du fik ikke placeret dig rigtigt i bussen. Nej. Bussen kører videre. Ja. Det bliver uden dig. Ja. Kan du have det godt? Tak. Adelina og de udvalgte. Jeg har været ufattelig rar ved jer efter de 2 første nederlag. Det kan ske. Men 3 nederlag i træk, det er en stime. Kan I have det godt? Vi ses. Ses. Nu er det faktisk for første gang Hold Syd, der har travlt. Der skal virkelig skrues op for tempoet nu, hvis vi skal nå dem. Nok fint nok, der bliver røget ud i slangerne i paradis. Uanset hvad fanden der måtte ligge på den af regnbuen, så taber man ikke med vilje. Jeg er lidt frustreret over sådan en usportslig optræden. Kig mig i øjnene og tale til mig som en mand. Husk, at du allerede nu kan se næste episode af Robinson Ekspeditionen på Viaplay.